God morgen og velkommen her i mit køkken. I dag har jeg besluttet at stå en del tidligere op end min kæreste, fordi jeg vil overraske ham med nogle teboller her til morgenmad. Teboller er noget, som man rigtig ofte laver til fødselsdag eller til kaffe om eftermiddagen. Jeg synes altså også, det er fuldstændig geniale til morgenmad. Vi vil lige starte med at få smeltet det her smør, så det kan nå lige at køle af os. Nu har jeg lige rørt gæren ud i det lune vand. Og så er det faktisk vigtigt, at jeg ikke bare tilsætter sukker og salt direkte til gæren, for den ikke er så godt af. Så jeg tilsætter altid en lille smule mel først, og så bagefter sukker og salt og æg. Jeg slår lige æggene ud i den her skål først, inden jeg hælder det over i dejen, fordi så er jeg sikker på, at jeg ikke har nogen skaller med. Nu føles dejen måske sådan lige lovligt klistret, og man har måske lyst til at tilsætte mere mel, men altså det skal man ikke. Det er faktisk helt rigtigt, og nu skal den bare stå til hævning i en halv time tid, så vil den vokse, og så vil den samtidig også samle sig lidt. Nu har jeg simpelthen løftet sløret for min tebolledej, og den er blevet rigtig flot og lækker og hævet godt op. Vi vil lige dele dejen i cirka 16 lige store stykker, og det gør jeg jo egentlig bare ved at halvere hele tiden, indtil jeg har cirka samme. Den klistrer lidt i bordpladen, men det gør ikke noget. Jeg tager lige bare en lille bitte smule olie her og putter på fingrene. Det er for at sikre mig, at dejen den lige slipper mine hænder, når jeg skal til at rulle de her boller. Og så er der sådan et lille trick til, hvordan man får sådan nogle perfekt runde teboller. Jeg bruger min ene hånd som en slags bordplade, altså under hånden her. Og den anden hånd, der bruger jeg faktisk til at trykke lidt ind på siden af dejen med min lillefinger og min tommeltot. Og så holder jeg nede med pegefingeren, mens jeg ruller. Og den placerer jeg bare direkte på den her bageplade, jeg har. Hvis man har sådan en bageplade, der kan tåle, at man ikke bruger bagepapir, som har sådan en sliplet funktion, så kan man bare gøre det. Ellers så må man altså lige på med et stykke bagepapir, så ikke de hænger ved. Så får de lov at hæve til dobbelt størrelse, og så tænder jeg for ovnen lige om lidt. Så er der fine, hævede teboller. Jeg tror måske ikke, at Miki han bliver rigtig glad lige om lidt, når de kommer ud af ovnen, og det begynder at dufte i hele køkkenet. Men inden der skal vi have dem penslet. Nu har jeg penslet med æg, og det giver sådan en rigtig fin, gylden overflade, når de kommer i ovnen og bliver dejligt bløde. Nu har jeg lige hævet de her teboller ud af ovnen, og de er egentlig helt perfekte. Jeg vil lige putte dem over på en bagerist hurtigt, så de kan køle uden at stå og danne fugt. Så fik bollerne lige kølet en lille smule af, og så kan jeg flække dem her. Og til sådan nogle teboller, hvis man spørger mig, så hører det sig altså bare smør. De er stadig helt lune. Så er jeg klar til at servere morgenmad på sengen for min kæreste. Jeg vil sige tusind tak for, at I så med, og jeg håber, at I vil følge med en anden gang. Husk, at I kan følge mig her på YouTube som Annemette Foss, og ellers på Facebook eller Instagram.